Obama vandt valget den 6. november over modkandidaten Mitt Romney. Obama fik tildelt 332 valgmænd, hvorimod Mitt Romney kun fik tildelt 206. I senatet har demokraterne fået tildelt 2 sæder ekstra, hvorimod republikanerne har fået taget 2. Det vil sige, at i alt så har demokraterne 55 sæder i senatet, og republikanerne har 45. I repræsentanternes hus der står det lidt anderledes til, da det er republikanerne, der fører med 234 sæder, og demokraterne kun har 195. De sidste 6 sæder mangler stadig at blive tildelt. Sæderne, som er blevet tildelt for nylig, træder først i kraft den 3. januar 2013. Hvis vi kigger på baggrunden for, hvorfor Obama valgte valget og udfaldet blev, som det blev, kan vi kigge på befolkningen i staterne. Eksempelvis kan vi tage Californien, som er den mest befolkede stat i USA, med ca. 37,7 millioner indbyggere. Størstedelen af disse indbyggere er selvfølgelig hvide, hvorefter den næststørste andel af befolkningen i Californien er latinamerikanere. Hvis vi kigger på de to konkurrenters politiske strategi, er det klart at tage fat i, at Obama satsede mest på de latinamerikanske vælgere og de sorte afroamerikanske vælgere. Mitt Romney satsede primært på de hvide amerikanere, som var dem, der grundlagde Amerika i sin tid. Det er også baggrunden for, hvorfor at vi finder 2 blå stater herinde i midten af USA, hvilket primært udgør Romneys tilhængere. Grunden til det findes i, at over halvdelen af befolkningen i eksempelvis New Mexico er latinamerikanere. 80% ud af de 100, eller 80% af de 22%, som udgør den samlede befolkning af USA, er latinamerikanere, og de 80% har primært stemt på Obama, hvilket resulterer i, at New Mexico i dette tilfælde falder til Obamas fordel. Det er også derfor, at staten Colorado selvfølgelig også falder derfor. Hvis vi kigger på eksempelvis Texas, hvor størstedelen af hvide, finder vi også selvfølgelig grunden til, hvorfor det er Romney, men det kunne lige så godt have været udfaldet til Obama, hvis han havde haft god politisk indflydelse her. Grunden til det findes også i, at de sorte vælgere i Amerika stemmer primært på Obama, og det kan vi blandt andet se her på denne skala over demografi, hvis den lige kan virke. Og så kan vi finde den her. Der kan vi se, at den sorte del af befolkningen, der er 100% af dem, der har 85 stemt på Obama, hvilket jo må siges at være en klar fordel, når de udgør en betydelig del af befolkningen. Vi kan også tage fat i, at deres politiske linje primært har været spækket af store ting, hvor Mitt Romney har været meget udskældt for sine synspunkter omkring, han er jo blandt andet mormon, og det er jo meget imod de kristne synspunkter i Amerika. Det har selvfølgelig været til Obamas fordel, men han har blandt andet vundet, fordi at den latinamerikanske del af befolkningen har stemt på ham. Det er det, der har sikret ham den grundlæggende sejr. Obamas sejr betyder, at der kommer langt mere fokus på middelklassen frem for overklassen, som hvis Romney havde vundet. På den måde kommer de rigeste og mest velstillede i samfundet til at betale højere skatter, således at de rigeste bærer den tungeste byrde i samfundet. Obamas sejr betyder også, at alle amerikanere fortsat har adgang til lægehjælp og ikke nødvendigvis behøver at finansiere det ved hjælp af diverse forsikringer og sådan nogle ting. Det er jo nu Obamas anden præsidentperiode, og det betyder, at Obama han ligesom kender den generelle humle for at være præsident. Og det betyder, at han bliver mødt af kortere snor fra befolkningen, som nu vil se resultater. Men på den anden side kan man jo også argumentere for, at Obama kan gennemføre nogle mere upopulære reformer og vedtagelser, som han mener er essentielle for det amerikanske samfund, fordi han ikke længere skal tænke på en eventuel genvælgelse. Det kan dog sætte selve den demokratiske ideologi i modvind, men som enkelt person, så bliver de her næste 4 år muligvis lettere end de første. Det giver hele verden, som vi har et billede af her, langt større kontinuitet og sikkerhed, at Obama fortsat er præsident, da man ikke skal forberede sig på et muligt retningsskifte. For eksempel vil de amerikanske tropper fortsat trække sig ud af Afghanistan, som vi har her,
Og samtidig er Mexico, som ligger hernede, også rigtig glad for, at Obama fortsat er præsident, da man i Mexico ikke mener, at en republikan, altså Mitt Romney, kan varetage spansktalende landes interesser. Herover i Kina, der er der dog rimelig stor frygt for Obamas genvælgelse, da man mener, at Obama vil forsøge at hæmme væksten i Kina, både militært og økonomisk, da Obama mener, at Kina er en unfair handelspartner, som sætter sin kurs urimeligt lavt på en falsk baggrund. Det var det, tror jeg.